Ja, jeg vil gerne lige sige noget, kære YouTube. Det er, at jeg har lavet en tidligere showcast, der hedder Raketter op og ned. Og egentlig så synes jeg ikke, at vi skulle prøve at sende raketter ud i rummet. Det er faktisk ikke det, der er den vigtigste ideologi. Det, der er den vigtigste ideologi, det er, at vi laver nogle rumskibe, der kan lande op og ned fra jorden, og så komme ud i rummet og flyve. Og det, jeg tror på, man skal bruge brændstof til det her, det er det, jeg vil kalde for grøn benzin, eller grøn benzin. Og det er egentlig det eneste, jeg tror, der vil kunne flyve. Jeg ved, man vil kunne bruge det her på jorden. Det eneste, jeg bare er lidt i tvivl om, det er, om man kan bruge det ude i rummet. Altså ude i outer space. Der er lidt i tvivl, om man kan bruge det. Men, og en anden ting, jeg er også lidt i tvivl om, det er, om man kan få rumskibet til at lette og lande på det der grønt benzin. Men måske ikke. Jeg ved det ikke, fordi det der grøn benzin der, det eneste man har fundet ud af indtil videre, det er, at det kan bruges til hvad det hedder, at det kan bruges til biler. Men måske skulle man prøve at lave nogle rumskibe, der kunne beame op og ned. Altså, når man forsøgte lidt, så skulle det der grøn benzin der, det skulle gerne få den op i luften ved hjælp af tryk, det giver igennem rumskibets motorkabine. Og når de danner det tryk, og grøn benzin gør det, det skal, så tror jeg også på, at man på en eller anden måde letter for jordens overflade. Men ja, det er igen et gætteri, fordi jeg har aldrig set det i prøvelse i funktionen. Så det vil sige, at man ved jo heller ikke, om det kan lade sig gøre eller ikke lade sig gøre. Og en anden ting, jeg også er lidt i tvivl om, som sagt, det er, om når man kommer ud i out of space, altså når man flyver op igennem ozonlaget, og jordens ozonlag forlader jorden, så er der jo noget med, at hvis det er, at det ikke giver det rigtige tryk, så brænder selve rumskibet op i jordens atmosfære. Og det er faktisk det, der gør, at man ikke tør at prøve det med rumskibe. Men måske skulle man lave en virtual reality, der ligesom kunne virke og vise os, hvordan det ville virke på rumskibe, hvis man forsøgte at forlade jorden med et rumskib. Og måske er det det, man skal gøre, simpelthen at lave et virtual reality program, og så prøve på den måde allerførst, for at man ikke skal spilde for mange liv og for mange rumskibe på det. Fordi rumskibe er jo også dyre at producere, vil jeg gå ud fra. Men det ved vi jo heller ikke før vi har samlet et. Så ved vi jo ligesom, hvor meget det har kostet. Og før ved vi jo ikke noget. Men det var lidt om rumskibe op og ned, og så ikke mere for nu. Vi ses om et øjeblik. Hej hej.